Så min dag starter rigtig godt ud. Hej med dig. Mit navn er Johan Stenstrup Fransen, og jeg er børnebogsillustrator. Jeg er rigtig glad i dag, fordi jeg har lige modtaget en pakke med fysiske kopier af den nyeste børnebog, jeg har illustreret til. Som I kan se, så er det bare indtil videre der er ikke så meget at se, men ærligt talt, jeg havde bare forventet, at jeg ville bare få nogle fysiske bøger af forfatteren, jeg arbejder sammen med, Krista Desberg. Men prøv lige her. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det er som om, der er bare en lille smule mere i pakken end bare bøger, så lad os få den åbnet. Okay, hvordan? Jeg har en saks her. Okay, hvordan i alverden åbner man den her? Fordi der... Okay, kan vi være voldelige? Nej, det kan vi ikke. Det her, den skal åbnes. Jeg kan ikke... Okay. Okay, jeg fik den endelig åben. Der var så meget tape. Besked fra Krista, så jeg ved med, så den læser jeg lige privat. Jeg tænkte nok, jeg hørte noget andet. Hvad er det her? Så skal der bare guffes her i efteråret. Tusind tak for slikket, Krista. Jeg ser dem. Jeg ser bøgerne. Tada! Lad os lige tage dem ud. Ej, hvor er de flotte. Ej, hvor er den bare flot. Tvillingerne og drømmetoget i Slikland. Og så har vi lige bagsiden her. Da-da! Ej, hvor er det bare fedt. Forfatter, Krista, og det er mig. Den her bog kan nu købes i, på Drømmetogets egen hjemmeside, og den kan købes i fysiske butikker. På hjemmesiden, der kan man se, hvilke fysiske butikker bøgerne her bliver solgt i. Men det er typisk Bog og Idé i størstedelen af danske byer her i Danmark. Jeg ved for eksempel her i Aalborg, hvor jeg bor, der er det Bog og Idé i Storcentret. Lidt længere ude. Man skal da have den her bog, det skal man da. Det er simpelthen bog nummer 2 i vores godnat-bogserie, vi laver, hvor konceptet er forældre læser den her godnat-bog til deres børn. Og hvis man har lyst, så se her allersidst på den allersidste side, der kan du simpelthen klippe billetter ud selv til dine børn. Og så kommer man med til drømmetoget, til alle de her forskellige fantastiske og fantasifulde verdener. Og nu siger jeg jo, at det her det er bog nummer 2. Det er simpelthen også fordi, vi har den første. Tvillingerne drømmetoget i Mammutland. Så hvis du har den første, så skal du helt klart købe den anden. Og hvis du ikke har den første, men gerne vil have den anden, jamen, så skal du ikke snyde dig selv. De er jo søde og sjove, begge to, hver især, og har selv nogle gode historier. Og så vil man også støtte Krista og jeg i vores drøm om at lave flere gode godnathistorier til forældre og børn. Ej, hvor er det bare fedt. Ja, så jeg håber, at I kunne lide min lille video her. Den er lidt anderledes. Men gud, jeg var lige ved at glemme noget. Jeg har en lille sjov historie her ved siden af, mens jeg lavede illustrationerne her til den nye børnebog. Det er, at jeg fandt en hjemmeside, der var virkelig sjov, hvor man kunne sende tegninger ind, og så ville lave noget. Ting og sager. Jeg har simpelthen... Jeg har simpelthen fået lavet en bamse af karakteren, tvillingerne de møder i Drømmeland. Hans navn er Kong Krømmel. De 2 børnebøger her er ikke de første børnebøger, jeg har lavet. Så ja, hvis du er interesseret, så følg lille mig, om det så er på Instagram, LinkedIn og en ArtStation, hvor man kan se andre illustrationer, jeg har lavet. Tusind tak igen, fordi du vil se min video, og bye bye!